Poul V. Jensen, du er politiker og stiller op for Liberal Alliance. Kan du ikke forklare lidt om de nye kampagne welovepaul.dk? Hvad det egentlig er for noget? Det er jo en kampagne, som er lavet af en fangruppe, og den har udelukkende til formål at markedsføre mig som person og gøre mig lidt mere kendt. Så den har ikke så meget med politik at gøre? Det må man sige, den har slet ikke noget med politik at gøre. Men altså, du stiller op til Folketinget for, som sagt, Liberal Alliance. Hvordan kan du både have en fjollet side, men samtidig også kunne være en seriøs politiker? Altså, jeg har jo valgt at adskille det på den måde, at det er fangruppen, som kører den her fjollede kampagne. Og mine politiske budskaber, dem kører jeg på min egen hjemmeside, paulvjensen.dk, og på de indlæg, jeg laver til 180 grader, og i medierne, og selvfølgelig på Facebook. Hvordan målretter den her kampagne så til unge mennesker, der sidder og kigger med her? Det gør den ved, at den bliver annonceret på Facebook, og den kører i biografer, og der er radiospot på den. Og de, der kan lide tonerne i den og synes, at den er lidt skæv, vil interessere sig for den, og på den måde så kommer de så ind og finder ud af, hvem jeg er. Selvom den er fjollet, så er den i hvert fald sjov. Det var alt her fra mit navn, Thomas Dyrlever. Tak fordi du kiggede med.